Hej. Vi har arbejdet med unges seksualitet i det senmoderne samfund, set i biologisk og samfundsfagligt perspektiv. Og vores problemformulering lyder: hvad kendetegner unges seksualitet i det senmoderne samfund, og hvilke risici indebærer denne seksualitet? For biologi og samfund gør vi brug af forskellige metoder. Fælles for alle biologiske metoder er, at de har rod i en naturvidenskabelig metode, hvor fakta og forskellige teorier bliver dannet ved at udføre eksperimenter og iagttagelser. Der er 5 metoder, som hedder iagttagelser, kvantitativ og kvalitativ, laboratorieforsøg, feltundersøgelser, epidemiologiundersøgelser og modeller. De anvendes overordnet til at udvikle biologiske teorier og få en dybere forståelse. Vi har gjort brug af den kvalitative iagttagelse. Fordelen med den kvalitative iagttagelse er, at den anvendes til at udvikle biologiske teorier. Vi har lavet laboratorieforsøg med en hypotetisk deduktiv metode. Altså vi startede med at lave en hypotese, og derefter observerede vi og undersøgte den enkelte faktors betydning. Fordelen ved at anvende laboratorieforsøg er, at man får en dybere forståelse for den reaktion, der sker i forsøget, og dermed en sammenhæng mellem årsag og virkning. Ulemperne med metoden er, at virkeligheden nemt kan blive overset, og man kan komme til at få for meget tillid til forsøget. Hvis ens teorier ikke har været reelle nok, og laboratorieforsøget mislykkes, er det en stor ulempe, og kan derfor ikke bruges i det virkelige liv. I samfundsfag gør man brug af hypoteser, empirier, bortfaldsanalyse og kvantitative og kvalitative metoder højindunder. Vi har gjort brug af den kvantitative metode, da vi i denne undersøgelse udsendte et spørgeskema til en gruppe respondenter, i dette tilfælde Tønder Gymnasiets elever. Svarene fra eleverne blev behandlet statistisk, og der blev lavet krydstabeller af svarene. Fordelen med denne metode er, at den generaliserer og skaber overblik. Ulemperne er, at den responderende ikke har mulighed for at omformulere spørgsmålet, og i nogle tilfælde svare uærligt. Vi har også gjort brug af den komparative metode, som er baseret på sammenligninger og analyse af lighed og forskel mellem observerede fænomener inden for et defineret undersøgelsesområde. Fordelen ved denne metode er, at det er muligt at sammenligne resultater, og disse metoder, vi har brugt for at belyse emnet. Det er altså de metoder, som hører bedst ind under undersøgelserne. For at undersøge, om hvorvidt et kondom kan beskytte mod kønssygdomme, kan man gå ind og lave et laboratorieforsøg, da det var meget svært at lave et praktisk forsøg. Når man laver et laboratorieforsøg, skal man altid lave kontrolforsøg. Vi har lavet 2 kontrolforsøg. Ved kontrolforsøg 1 smitter man skiden, som er bifidskål med akker, direkte med klamydia fra penis, som er reagensgas. Kontrolforsøg 2 kommer man en ren penis i kontakt med skiden. Hvis disse forsøg er vellykket, burde man tydeligt kunne se spredningen af klamydia ved kontrolforsøg 1 ved at farven er rød, og kontrolforsøg 2 burde der ikke ske noget. Ved selve forsøget kommer man klamydia på en ren penis, hvor man derefter tager kondom på. Man lader nu penis komme i kontakt med skeden. Ved forsøg 2 kommer man kondom på penis, og derefter overfører man klamydia på penis. Man fjerner nu kondomet og kommer penis i kontakt med skeden. Hvis forsøget er vellykket, betyder det, at kondomet kan forhindre spredningen af kønssygdomme. Kondomet er altså den eneste form for prævention, der beskytter mod kønssygdomme. Serratia marcescens er den bakterie, vi anvendte i forsøget, som skulle forestille at være klamydia. En bakterie er opbygget af en cellevæg, cellemembran, ribosomer, plasmid, cytosol og bakteriekromosom. Man adskiller ud fra cellevæggen 2 typer bakterier: gram-positive bakterier og gram-negative bakterier. Gram-negative bakterier har en cellevæg, der er opbygget af peptidoglykan, som er opbygget af proteiner og kulhydrater, samt et tykt lag af polysaccharider, som indeholder lipid. Hvorimod de gram-positive bakterier udelukkende er opbygget af peptidoglykan. De gram-negative bakteriers lipidlag er modstandsdygtige over for mandlige opløsninger, i det at fedt og vand ikke blandes. Serratia marcescens er en gram-negativ bakterie. Det betyder, at det har et stærkt modstandsdygtigt lipidlag, men bakterien smitter dog stadig nemt. Seksualiteten og kønnet er konstant under forandring, og udviklingen går stærkt. Sex var tidligere ideologisk henvist til kernefamilien og ægteskabet. Men siden 60'ernes seksuelle revolution har det udviklet sig til mulighed for dannelse og personlig vækst. I det senmoderne samfund har unge mere frihed til at skabe sine egne seksuelle lyster.
Det bliver mere og mere accepteret af samfundet i dag. Derfor findes der mange, som er tiltrukket af en seksuel fetish. I det senmoderne samfund spiller religion ikke så stor en rolle omkring seksualiteten, som den gjorde i gamle dage. I dag kan du stadig være religiøs, uden det påvirker din seksualitet. 93,5% af eleverne på Tønder Gymnasium svarede nej til, at deres religion påvirker deres seksualitet, hvor 6,1% svarede ja. I dag har mennesker en stor frihed til at udforske sin seksualitet og sin identitet via sin seksualitet. Det er normalt at have en anden seksualitet end heteroseksuel, og det er ikke forkert at være anderledes. På Tønder Gymnasium svarede 8 personer ud af 215 personer, at de var homoseksuelle eller biseksuelle, hvor 195 svarede, at de var heteroseksuelle. Den 20. januar 2015 var antallet af klamydieramte i Tønder på 120 i alderen 15-29 år på en population på 6.350 mennesker. Og i København var antallet af klamydieramte på 3.144 smittet i alderen 15-29 år på en population på 155.806 mennesker. Ud fra begge statistikker kan vi jo se, at antallet af klamydieramte er langt større i København end der i Tønder. Grunden til dette er, at antallet af mennesker er langt større, og derfor er der også flere seksuelle aktive i København end i Tønder. Kønssygdomme forekommer ofte lettere i belastede områder i storbyer, men det betyder dog ikke, at vi andre ikke er i fare, bare fordi vi ikke kommer fra belastede områder. Det har ikke noget at gøre med ens alder, ens køn eller socioøkonomiske forhold. Lige så snart man er seksuelt aktiv, er man i fare for at blive smittet af klamydia eller andre kønssygdomme. For at undgå, at tallet skal stige, er det vigtigt, at man bliver tjekket for kønssygdomme, inden man har samleje med et andet menneske. Og husker at bruge kondom, da kondom er det eneste middel, som beskytter mod kønssygdomme. Ud fra vores spørgeskema om seksualitet i det senmoderne samfund, fandt vi ud af, at størstedelen af eleverne på Tønder Gymnasium ikke bruger kondomerne som samleje. Men til gengæld så bruger de en anden form for prævention, og den største del bruger præventionsmiddel p-pillen. Problemet er kun, at p-pillen beskytter mod graviditet og ikke mod kønssygdomme. Seksualitet er et samspil mellem sociologiske og fysiologiske faktorer. Ifølge sociologen Anthony Giddens er det senmoderne menneske kendetegnet med sin plastiske seksualitet. Individet har flere krav og vil blive mere transparente. Det enkelte individ er frisat fra traditioner. Seksualiteten er ikke længere en del af en bestemt kulturel kode, som omfatter personlig tryghed, men derimod et løsrevet erfaringsfelt. Vi gifter os stadigvæk i dag, men vi indgår ikke i et ægteskab, fordi traditionsskælde. Altså i modsætning til tidligere er det seksuelle forhold ikke afgrænset af løfter og krav om troskab, men det seksuelle forhold var lige så længe begge parter ønsker. Køn i det senmoderne samfund er ikke længere fast og forudsigeligt. Piger og drenge kan i stigende grad gøre de samme ting. Køn er ikke længere noget man er, men noget man skaber. Hvordan kvinder og mænd udtrykker deres seksualitet, køn og krop, er så dels blevet udvidet. De biologiske køn er det, vi kan identificere, når vi kigger på en nøgenkrop. Men det sociale køn er det enkelte individs udvikling fra det sociale og samfundsmæssige forhold, som individet befinder sig i. Før i tiden mente man, at menneskets identitet var et spørgsmål om biologi. Man var, som man var født. Det hele handlede om, hvad der var i vores gener og hvordan vores hjerne var bygget op. Men i dag er vi klar over, at det hele forholder sig langt mere kompliceret. Fordi vi er jo ikke bare et biologisk væsen, vi er også et socialt væsen. Vi er en del af et samfund med normer og idealer, som er med til at danne os. De seksuelle signaler bliver mere og mere præsenteret i medierne og synlige i det offentlige rum. Det er en meget ensidig krop, altså den perfekte krop, der bliver vist, og derved får mange unge tåbelige normalitetsforestillinger omkring den perfekte krop. Man skal gå i noget bestemt tøj, have en bestemt krop for at være den rigtige. Det har mange konsekvenser for betydningen af de unges tilfælde. Sexlinjen har lavet nogle undersøgelser, der peger på, at der er mange unge, der er tilfredse med deres krop, men der er endnu flere, der ligefrem hader deres krop. De er kede af deres kropform, deres mave, deres vægt og deres udseende af deres kønsorganer. Friheden er blevet større, men trygheden er blevet, og sikkerheden er blevet mindre. Fordi man i dagens Danmark selv definerer sit køn og seksualitet, hvorvidt man vil være homo, kvinde, mand, biseksuel osv., gennem kunst, reklamer og kultur iscenesætter de unge i stigende grad deres
krop med tatoveringer, piercinger og meget kropsnær beklædning. Homoseksualitet er stadig lidt et tabu blandt mange unge, men et andet tabu er også, at unge seksuelt aktive fyre bliver betragtet som værende rigtig seje, mens seksuelt aktive piger bliver betragtet som værende billige. Ud fra vores problemformulering kan vi konkludere, at de unges seksualitet i det senmoderne samfund kendetegnet ved sin plastikseksualitet. Individet er blevet mere transparente, taler frit om sex og har flere krav til sin fremtidige partner og seksuelle lyster. Seksualiteten er ikke længere en del af den kulturelle kode. Seksualiteten er blevet løsrevet erfaringsfelt, der ikke er afgrænset af løfter af krav og troskab. Der er kommet meget større rum til at kunne eksperimentere med sin seksualitet. Køn er ikke noget, man længere skaber, men noget, man skaber gennem sin identitet. I det senmoderne samfund dyrker flere og flere ubeskyttet sex, og det medfører en stor risiko for uønsket graviditet og overførte sygdomme, som f.eks. klamydia, AIDS og HIV. Risikoen for at få overført kønssygdom bliver ikke taget så seriøst, som det burde. P-piller er det mest hyppigste brugte prævention, men den beskytter dog kun mod graviditet. Og ikke kønssygdom. 68,2% af eleverne på Syd- og Gymnasium, som er med i undersøgelsen, de frygter at blive gravide, selvom de tager p-piller. Og det viser, at mange de prioriterer, at de hellere vil have en kønssygdom end at være gravid. Hvis vi har haft mere tid og flere ressourcer, så kunne vi måske ringe til en ekspert, som f.eks. en seksolog og en biolog til videre undersøgelse. Vi kunne ved hjælp af en seksolog få hjælp til at få mere viden omkring unge seksualitet i det senmoderne samfund, og ved hjælp af en biolog skabe mere viden omkring de forskellige sexsygdomme og deres konsekvenser. Vi har før arbejdet med et AT-forløb. Det har dog foreløbig været meget anderledes end det her AT-forløb. Nogle af lighederne har været, at vi i begge AT-forløb har belyst fagene ved at fokusere på metoder og teorier. Noget af det andet, der også har været ens, har været, at vi har arbejdet i grupper. Dog var AT1-grupperne nogle, vi blev tildelt, hvor at AT2-grupperne var nogle, vi selv måtte vælge. Det kan både have sine fordele og sine ulemper ved at blive tildelt i en gruppe. Man kan være heldig at komme i en gruppe, hvor der er godt sammenhold og god variation med hensyn til, hvad hvert individ kan tilbyde fagligt. Men man kan også være uheldig at komme i en gruppe, hvor sammenholdet ikke fungerer.